svær detalje, men når det ikke lykkes, så ser det sgu ikke for godt ud. Undskyld, jeg bandet der. Det er helt okay. Den i Aalborg boende Thomas Klitgaard med få håndboldskampe tilbage i kampen. Men når det så er sagt også til Allan her, så er det jo absolut ikke Skjern Håndbolds fejl på nogen måde. Ja, der er ikke mange, men det er rigtigt, som du siger, Kasper Witz, ikke en fantastisk sportsmand. Nu er jeg faktisk ikke helt med. Spiller Kasper Nielsen ikke stadig? Jeg ved ikke rigtigt, at han var i hvert fald lejet lidt ud til Ajax. Var det ikke dem, der var i år? Han stopper aldrig. Og så kommer det også til at slutte. Og okay. Nogen vil jo så sige, jamen, hvorfor er det, at GOG ender på tredjepladsen? Og det er jo fordi, at når der er den her pointlighed,